Velkommen til Kær Fæ, et eventyrligt nyt sted på Kær. Kom ind og se. For 6 måneder siden, der købte vi det her hus, og for 1,5 år siden, der flyttede vi fra København til Kær. Og grunden til, at vi flyttede hertil, var fordi her er fantastisk smuk natur. Og her er meget stille og roligt, og vi er kommet hertil, mor og far og 4 børn, og skulle starte et nyt liv her. Og det er fuldstændig, som vi havde håbet, det ville være. Og så fik vi den her mulighed for at købe det her hus, og gøre det til fuldstændig, som der så ud inde i mit hoved, med alle de ting, jeg kan, som er naturlig helbredelse og positiv tænkning, zero waste og syning. Og design og kunst. Så pludselig fik vi den her mulighed for, at jeg kunne samle alle de her sådan, evner i det her hus. Og vi har så fuldstændig sat det i stand helt fra bunden, fordi det var meget slidt, da vi købte og byggede masser om, og har fået det til at se ud, som vi havde drømt om. Og nu vil jeg vise butikken. Jeg har altid drømt om at have en butik, hvor jeg kunne have alt mit kunsthåndværk. Jeg har været kunsthåndværker i de sidste 20 år i København og solgt på markeder der. Og nu kan jeg endelig få mine ting til at være indenfor. Og meget af det er baseret på positive bekræftelser, så man kan købe ting, som kan hjælpe en til at blive gladere. Og der vil også, vi kan lige kigge lidt på nogle af tingene. Vi er ved at lave en planche eller et skilt at se udenfor, hvor at man kan komme ind, når jeg har åbent, og så købe eller se på tingene. Og der for eksempel har vi lavet træskilte, vi har brændt med de forskellige positive bekræftelser. Så har vi forskellige også genbrug her, fordi det er også meget fokuseret på zero waste og skabe sig et lidt simplere liv. Fordi vi også hjemmeunderviser, og vi også arbejder på at blive selvforsynende med landbrug. Så vi har mange ting i gang, og vi er meget spændt på, hvordan det vil blive modtaget her i lokalområdet, og også fra alle turisterne, som kommer forbi. Der vil også være kurser, hvor jeg underviser i syning, design og tilskæring, og der vil også være kurser i zero waste, sund livsstil, det vil sige kost, og der vil også være kurser i positive bekræftelser. Så vi har prøvet at lave et lille himmelsk sted her på Kær, her på Als, som vi har forelsket os i. Og det er helt nyt, og vi vil rigtig gerne have, at folk hørte om det, og dem, som der synes, at det er en dejlig ting med sådan et sted, at de kunne komme ud og besøge det og se det.